Klokken er 9 her den 18. maj i USA. Vi står i Texas, ikke så langt fra byen Odessa i den sydvestlige del af Texas. Og det er altså her, at vi har oplevet et forrygende uvejr det meste af dagen. Og så her til aften, så bliver vi altså begunstiget med det her fantastiske lysshow, som findes lige i øjeblikket. Herude ligger en fantastisk skybase, næsten en wall cloud, en gustfront. Og vi står faktisk her i tørvejr, og det er helt fantastisk. Det er lyner, der er masser af lyn, og de er meget flotte, mange af dem. Og vi står altså her i sådan trods alt i relativ sikkerhed i hvert fald. Det er i hvert fald langt væk, at lynen er. Prøv at lægge mærke til, hvordan det egentlig går amok derude. Det er til at blive imponeret over. Som meteorolog bliver man selvfølgelig meget imponeret over det her skue, som man sjældent finder i Danmark. Det her det er altså særdeles smukt, og det her system skal så ind over store dele af Texas, Vest-Texas her i løbet af aftenen og natten. Så vi får altså nok et lysshow stort set hele aftenen og natten igennem, og det er altså her omkring Odessa, at det går løs lige nu. Fantastisk skue og fantastiske lyn har vi i Texas lige i øjeblikket. Vi har stået her nu i godt og vel 10 minutter, et kvarter her vest for Odessa i det centrale Texas. Det her fantastiske lysshow går amok over os lige i øjeblikket. Herude der lyner og tordner det, og selvom det ser relativt voldsomt ud, også hvor vi står, så er lynene altså et godt stykke væk endnu. Det er herude, det hele foregår. En supercelle, som vi har chaset det meste af dagen. Der har været bitte små, kortvarige tornadoer i det her uvejr, og nu er det hele vokset sammen til et større kompleks, som sikkert vil give regn og tordenvejr rigtig mange steder i Texas her i løbet af aften og natten, og der har også været oversvømmelser nogle steder på grund af kraftig regn. Det er en imponerende gustfront, man kan se herude bagved, og lyset er faktisk gået lige for 10 minutter siden. Så der er sikkert sket en eller anden form for elektrisk kortslutning nogle steder, i hvert fald på grund af det her uvejr. Klokken er 9 lokal tid mandag aften. Det er altså natten til tirsdag derhjemme omkring klokken 4. Og det er jo altså et fuldstændig imponerende skue, vi er vidne til her i det vestlige Texas. Og det fortsætter altså nok her aften og natten igennem.